Hvad er det for en fornemmelse, du står med som koordinator for sådan et kæmpe cykelløb her? Ja, lige nu har jeg en rigtig god fornemmelse i min mave, fordi nu har vi bygget op til det her i over et år. Og i dag, der er det jo forløsningens dag, og det forløber super godt lige nu. Det, jeg er rigtig glad. Ja, I har også, I har tilsyneladende også været med. Altså. Ja, men man kan jo være heldig en gang imellem, og jeg joker lidt med det i forhold til de andre, der siger, at vi har bestilt godt vejr, og vi fik godt vejr. Grejstidsløbet er et løb, hvor det bliver kørt i alt slags vejr, og vi har sandt at sige haft et par sjove år. I år ser det ud til at blive helt perfekt. Vi har haft udsolgt med 4500, det er så fjerde gang i træk, vi har det. Vi har sat et limit på 4500 af hensyn til trafikanterne og altså hele afviklingen ude i trafikken, så har vi vurderet, at det er det, vi maksimalt kan trække igennem. Så fire år med udsolgt. Vi har 8 forskellige nationaliteter med i år, så det er ved at blive stort. Vejle er jo det mest kuperede terræn, man kan øve sig i nord for Harzen. Så det er klart, at det er et tilvalg. Mange bruger Kreistagsløbet som optræning til nogle af de ture, de skal på nede i Alperne senere på året. Jeg har et indtryk af, at vi er 99% amatører med, for det henvender sig til det. Vi kører ikke race, jo. Vi har for eksempel ikke præmier til den, der kommer hurtigst rundt, fordi vi vil ikke have, at det bliver race, fordi så glemmer man, hvad det går ud på, og så viser man ikke de der hensyn, der skal til. Så det har vi fravalgt.